Hermed en guide til, hvordan du bestiller en golfbil i Birkemose Golfklub. Appen Mit Golf fra Dansk Golf Union. Inde på Mit Golf bestiller vi en tid. Boggien skal bestilles senest dagen inden vi bestiller en tid. Det skal være i morgen. Vi vil gerne spille golf kl. 10:30. Og så trykker man på indkøbskurven. Der står golfbiler, der er 7 styk, det vil sige, der er 7 styk tilbage. Vi tilføjer den og trykker OK og gemmer. Så er der tilføjet en golfbil i appen. Når du ankommer til Birkemose Golfklub, skal du ind og bekræfte din tid. Herinde henter du også nøglen til din buggy. Trykker på leg. Buggy. Har reservation. Indtaster sit DGU-nummer. Og sin fødselsdag. Så trykker man leg nu. Kan lige læse betingelserne. Acceptere. Så kan man bekræfte sin starttid. Og så kan man vælge mellem at bruge værdikupon, betalingskort eller MobilePay. Scan den. Kuponens stregkode. Nu har jeg fundet den rigtige bil. Løfter sædet. Hernede er en lille tab. Den skal lige over på run. Så kan jeg køre. Og når vi returnerer bilen, husker vi lige at slå den lille knap tilbage. Ellers hænger der altid en vejledning inde i bilerne. Nu vil jeg gerne returnere nøglen efter brug. Tryk på skærmen. Tryk på returner. Scanner den. Kortet. Og lågen åbner af sig selv. Rigtig god fornøjelse med at lege buggies i Birkemose Golf. Nu skal vi til hul 19.